Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu! Som altid må I meget gerne efter et like og en kommentar. Hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og dagens spørgsmål er faktisk fra Nom Nom Chomsky, som spørger, om jeg i virkeligheden hedder Jørgen Bjørn. Og det gør jeg! Det er mit rigtige navn. Det er ikke engang løgn. Nå, lad os hoppe tilbage til spillet. Hvis I gerne vil være med i en serie og have en chance for at få læst en af mine spørgsmål op, så skriv et spørgsmål ned i kommentarfeltet. Vi skal finde Emilia og ham der kokken. De står herovre. Hvad siger hun? What's up? Ja. Må jeg give nu? Undskyld. Jeg ved desværre ikke så meget. Jeg lavede min forskning et andet sted, eller undersøgte sted et andet sted. Jeg kan desværre ikke hjælpe dig mere. Ved han, hvor Gino er? Nå, interviewet med kaptajn er det næste, jeg skal. Han var her for et stykke tid siden, men nu er han smuttet væk. Han sagde, han skulle op på dækket. Gino elsker at gå hen til den anden sal på dækket. Han kan godt lide at tænke... Jeg burde tage ud og finde ham dog. Han vil gerne sidde og lave et interview med kaptajnen. Okay, lad os tage ud til dækket og kigge efter Gino. Okay, han er udenfor. Okay, Gino er simpelthen kokken, og vi regner med, at det måske er ham, der har stjålet det her. Stjålet den her maske. Hej Tim. Tak for hjælp. Du hjalp mig tidligere. Du skal ikke tænke på det. Jeg håber, du finder din kuffert snart. Er du på vej et eller andet sted hen? Jeg er faktisk bare på vej til mit rum. Okay, er snoppet okay? Den ryster. Er den sikker på, at den ikke bare stadig er bange for dig, Pikachu? Nej. Eller er han bekymret for snoppet? Du ser, min kæreste her er kommet til at spille noget juice, da vi var ved loungen. Og den har rystet lige siden. Jeg tror måske, at den har skræmt sig selv. Så snoppet er den Pokémon, som bestillingsmedlemmet talte om. Så du spildte din juice. Du er lidt mere kluntet, end jeg troede. Snop. Og du spildede ikke juicen, så det var en anden skyld. Hvad taler du om? Snop. Du sagde, at der var en usynlig en, som drak juicen. Du så den forsvinde lige foran dig. Snop, snop. Og så blev du overrasket og knurret af den. Og så faldt koppen over. Og så kom Pokémon'en frem, og så forsvandt den lige pludselig og sagde, min juice, snap. Og så bumpede den ind i dig, da den løb, snap. Og så var det helt koldt og vådt vand igen. Hvor er det interessant, det her vidneudsagn. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay. Snap. Bare rolig. Vi skal nok finde din kuffert. Vi skal nok vise den snart. Bare vær tålmodig. Ja, så? Hvad så? Det ser ud som, masken var i den kuffert, der var blevet stjålet. Hvem kunne have gjort sådan en ting? Det ved vi ikke endnu, men vi vil nok finde ud af, hvem der er, der har gjort det, og så skal vi nok få din kuffert tilbage. Tusind tak, fordi du prøver at få den tilbage. Please, lad være med at gøre noget, der er farligt, Tim. Jeg tænker lidt, om det er den der maske i virkeligheden af en Pokémon. Snopbolds vidneudsagn var ret interessant, var det ikke det? Ja, kan vi vide, hvad for en Pokémon det er, vi så? Det er i hvert fald værd at tjekke ind i. Tjek på. Lad os tjekke med Gino hen til dækket. Det er i hvert fald meget mærkeligt, det hele. Men jeg kunne godt forestille mig, at måske den her maske arbejdede sammen med Gino, og masken, den var en Pokémon, og det så var den, der flygtede eller sådan noget. Han er deroppe. Jeg synes, jeg kan se den grønne mand deroppe. Hvad så, Gino? Hvad så, Tim? Hvad så? Åbenbart så er masken blevet stjålet. Det ser ud som om, at det er rimelig vildt for en at prøve at stjæle en ting. Hvem er der den skyldige? Det prøver vi stadig at undersøge. Prøver du det? Okay, du er selvfølgelig en detektiv. Er du ikke det? Mr. Graham fortalte det. Hvad med Gino? Hvor har du været i dag, Gino? Jeg har bare slappet af herude på dækket, siden jeg efterlod loungen. Eller gik væk fra loungen. Selvom en af Pokémonerne ved poolen prøvede at lave en prank og splashede noget vand på mig. Så jeg kom herop til anden sal for at tørre lidt. Det må have været irriterende. Ja, det har i hvert fald været en god måde lige at få mig selv til at tænke lidt over tingene. Jeg gætter på, at du tænker på opskrifter. Gør du ikke det? Det er i hvert fald rigtigt. Henry-brødrenes opskrifter ville være præcise. Jeg har dem nærmest. Hvis det lykkes for mig at rekreere de her opskrifter, så vil jeg få opmærksomheden fra enhver gourmetkok i hele verden. Vi spørger lige om den der opskriftbog. Jeg har hørt, der er en bog med alle deres opskrifter i den. Du mener Henry-brødrenes opskriftsbog. Hvis den eksisterede, så ville jeg gå
gennem alt for at få fat i den. Altså, opskrifterne burde være tabte, og det siges, at der ikke vil være nogen, der er i stand til at smage sig til deres henrybrødrenes mad igen. Det er derfor, jeg gerne vil rekreere deres opskrifter, og det er derfor, det er så meningsfuldt for mig at gøre. Okay. Det her, det vil blive mere og mere som en udspørgelse. Undskyld, tror du, det er mig, der er skyldig? Nej, det er ikke det. Bare så vi er på det rette. Jeg var på dækket lige siden, jeg efterlod loungen. Du kan spørge alle, som er nedenunder, hvis du vil. Jeg er sikker på, at der er nogen af dem, der så mig blive sprøjtet til med vand nede ved poolen. What is it? Okay, vi spørger lige om hans partner-Pokémon. Nej, jeg har ikke en partner-Pokémon. Og tror du stadig, jeg er den skyldige? Jeg har ikke en partner-Pokémon. Jeg tror måske... jeg er stadig mistænksom omkring Gino, men det ser ud som, han ikke har været på broen. Vi burde få noget vidneudsagn omkring Gino. Måske Pokémonen ved poolen ved noget. Det kan være, vi skal snakke med Apros. Jeg tror altså, han har en partner-Pokémon, og jeg tror altså, det er den der maske. Okay, Hans, det er ikke en, vi skal snakke med. Nå, fordelen. Hvad med dig? Du ved heller ikke noget. Han ved heller ikke noget. Hvad med Chin-Chin-Chin-Chin-Kenorerne endnu en gang? Er det ikke dem, der er vores mestre? De ved heller ikke noget som helst. Er der vitterligt ingen, der ved noget her? Ved du noget? Oh. En af Brayons balloner poppede, og så kom der vand ud over en mand, som var holdt øje nær ved. Nej, det er aldrig sket noget ligesom det her før. Okay, så der er rent faktisk en, der har et vidneudsagn om det. Hey! Ja. Når Brion kan man tale med. Labras leger med dig, og det er sødt af den. Spørg om Dino. Brion! Vent, en af dine balloner poppede og splaskede vand på en person, som legede med mens du legede med Labras. Hvad skete der præcis? Brio! Så ballonen var tømt, men så poppede den på nogen ud fra inden i den. Og der var en person, som blev splasket, da Pokémonen faldt ind i vand i poolen. Åh nej, er det her Keys Pokémon, der har poppet ballonen? What? Okay, vent. Der var en Pokémon inde i en tom ballon. Hvordan kan det være muligt? I alverden. Nej, hvad? Nej. Okay. Okay, jeg har aldrig set en Pikachu i vand. Kan vide, om de kan lide det? Wow, det overraskede mig. Nu forstår jeg, tror jeg. Okay. Du så mig selvfølgelig i ballonen. Men jeg... men den, vi taler om, var åbenbart helt tom egentlig, den ballon. Og der kom alligevel en Pokémon pludselig ud af ballonen og faldt ned i poolen, som løb hen mod den samme person. Den person må have været Dino, men hvad betyder det? Det er ligesom at sige, at der var en Pokémon inde i den, uden... Selvom... Og der var alligevel en Pokémon inde i ballonen uden... Og så alligevel så ballonen tom ud. Der må være en måde, hvorpå vi kan bevise eller forklare det. Medmindre det var en slags usynlig Pokémon. Usynlig, det må være det. Den Pokémon må være i stand til at gøre sig selv usynlig, hvilket betyder. Okay, hvad siger han nu? Hvad skal vi så? An invisible Pokémon. Bolt of Brilliance. Water drops at the bridge. Of course, I got it. What are you thinking, Pikachu? A Bolt of Brilliance. Tim, I figured it out. Okay, skal vi se, om han regner det samme ud som os. Den, som stjal masken fra broen, må være den usynlige Pokémon, som Dino... Og Dino har i hvert fald en interessant partner. Lad os tænke, hvordan de har gjort det. Hvordan kunne masken forsvinde? Jeg tror, jeg ved det. Masken er en Pokémon. Vi finder ud af, hvordan den invisible Pokémon committed the crime. Is there testimony that tells us when it got onto the bridge? Hvornår kom den på broen? Hvad i verden? Hvordan forsvandt masken?
Hvad i alverden? Okay, det var rigtig åbenbart. That's it. The invisible Pokemon fell into the pool. And then, it came in with a crew member while it was still wet. Got that? That's why the floor was wet when the crew member left. Mm-hmm. Oh. Now we need to figure out how it stole the mask. After the mask disappeared, was there testimony that helps us figure out how? Da masken forsvandt, hvad skete der så? Hvordan blev den stjålet? Hvordan forsvandt masken? Åh, ja. Det ved jeg jo ikke. Okay, vi bliver nødt til at tage nogle forskellige. Jeg forstår ikke helt, hvad de vil med det her. No, that's not right. Jeg forstår ikke de her vidneudsagn og hvordan det her skal passe sammen. No, that's not right. Okay. That's right. Somehow a drink disappeared. That must have been caused by the invisible Pokemon too. I'll bet that anything that Pokemon puts in its mouth becomes invisible, which means the mask is in its mouth. Hvad? Nu hvor vi ved, hvordan at, den her kriminalitet blev lavet, så må vi nødt til at finde ud af præcis, hvordan Pokemonerne... Hvad for en Pokemon, den usynlige Pokemon er. Kan vi vide, om det kan stå i Emilias noter? Ja. I hendes håndskrevne Pokédex. Lad os se, om vi kan tjekke det. Til loungen. Okay. Jeg er ikke verdens bedste detektiv. Men det, jeg kunne ikke helt forstå, hvad det var, hvad de ville have ud af det her. Det gav mening nok, det der. Men alligevel. Er hun herovre? Det kunne godt være, der hun også. Kan vi kigge på dit Pokédex? Hvorfor? Vi er så tæt på at løse mysteriet. Hey, Tim, her er det. Det må være den Pokémon, vi er efter. Åh, Kecleon. Okay, det er slet ikke, som jeg troede alligevel. Du har ret. Jeg gætter på, det er den Kecleon, der er her. Hvad med Kecleon? Jeg ved det ikke helt, men jeg tror måske, at den har masken. Lad os se, hvad den siger om den her Pokémon. Den kan blive usynlig, men den kan ikke gemme sit zigzag-billede på sin mave. Den vil vise sig selv, hvis den bliver overrasket. Det her, du kunne være brugbart, Tim. Du må nødt til at få fat i alle sammen. Åh nej, nu skal vi til at finde ud af, hvad der er foregået her. Og se, om jeg kan gøre det bedre. Hvilket ikke er sikkert. Jeg er sådan lidt ribbjørn i det her nogle gange. Everyone, I have solved the mystery. I knew we could count on you, Tim. Please tell us who's behind this. Right. You got this. You know who did it. Altså, vi ved jo det, Gino. Altså, det var Kecleon, der stjal den, ikke? The one responsible for the missing item is a certain Pokemon. Pokemon? But how? The captain assured us that he didn't see anything. Right. Nothing suspicious entered or left the room. I'm afraid that you must be mistaken. No. I'm not mistaken at all. I'll tell you exactly how it went down. This specific Pokemon can make itself invisible, so the captain didn't see it. It snuck into the room with the captain and Nosepass and committed the crime, while they were distracted. Then, what happened to my bag? The culprit still has your bag too, and is here in this room, as part of this group. And so is the mysterious Pokemon. Tim, look carefully. You see it, right? Ja, den er dernede. Åh, oh, den står ved siden af Gino jo. I'll tell you the culprit. You, Gino. What? Is this a joke? I don't know any mysterious Pokemon. Absolutely ridiculous. Yes, you do. It's Kecleon, and it's right beside you. Boo. Get! Oh, the mask! Is this some kind of joke? I don't know this Pokemon. And what is the mask doing here? Still trying to play innocent, aren't you? Tell him what we know, Tim.
Okay, hvad var det, Tinos objective? Han ville gerne have fat i den hemmelige auktion, det må jeg nok hellere sige. Gino, you boarded this ship for a reason. To achieve your goal, isn't that right? I don't know what you mean. I came for a vacation, not to achieve a goal. You sure about that? I think the reason you're here is for the secret auction. A secret auction? What are you talking about? Right here's the proof. A list of all the items offered. It has the Henri Brothers recipe book. Coincidence? This is what you really wanted, isn't it? Do you remember what you said earlier? You were close to recreating the recipes of the Henri Brothers? Recipes that were lost forever? That was a lie. You were counting on getting the recipe book, weren't you? What was I supposed to do, huh? I ran out of ideas for new menus. I need to amaze my customers, and that's a lot of pressure, all right? Gino, why? You were a genius chef. I never expected you to do something like this. No matter how talented you are, you'll get rusty if you stop trying to improve. Back to washing dishes for you. So Gino was the culprit, huh? All right, I guess that case is closed. Okay, så har vi fundet ud af det her. Gino var skurken. Vi løste sagen bag kufferten, men der er stadig mere, vi skal gøre. Vi skal infiltrere auktionen og se, om vi kan fange Keith. I didn't expect there to be a secret auction on this ship. I doubt I could get in, wearing a hoodie. You know what? I'll go investigate. I brought a dress for conducting the interviews. What? I can't let you go alone. It's too dangerous. Don't worry about me. I'm used to getting scoops. I don't know. If only we could get past the dress code. It sounds like it's a suit you need. Maybe my husband's jacket would work for you? Are you sure? But it must be very special to you. Oh, it's fine. I'm happy to help you out. That's so nice of you. Lucky you, Tim. Fedt, så hun kan hjælpe. Sorry for the wait. I'm ready to go. Wow. Looking good, Amelia. Tim, look. You look really great, Amelia. Thanks, Tim. You look pretty sharp too. That's nice to hear, huh? The suit's more classy than you are, but hey. Oh, you're a very handsome young man. Oh, yes, Pikachu, this is for you. Huh? What's that? Ooh, a butterfly is a Pikachu. Nice. Pikachu, a tie. Miss Rose, thank you so much. Ja, fedt. Så er vi klar. Lad os så fange Keith. Hvad siger hun? Okay. Og så er vi klar til at snige os ind på auktionen. Jeg er en lille smule nervøs, vil jeg gerne indrømme. Åh, oh, det skal du ikke være... Det er det, du er enig om. Jeg ved, hvad for nogle slags tricks Keith kan finde på, så lad os passe på. Har det. Jeg ved, hvad for en slags sted det er. Hallen er på den anden etage. Bag Crocorides, ikke? Ja, det er rigtigt. Vi burde gå igennem... Vi burde kunne komme igennem, hvis vi viser den her billet. Jeg er sikker på, at Keith vil komme hen til hallen på et eller andet tidspunkt. Okay, lad os tage afsted. Jeg synes, vi skal smutte derop og tjekke. Jeg er alt for nysgerrig om, hvad der sker. Okay, lad os smutte. Yes. Nå, spændende at se, hvad der sker heroppe. Om det går fuldstændig amok. Well, what do you think? Who's the classy one now? I hope that bow tie isn't too tight for him. No problem. It's all in the name of fashion. Crocker, huh? Crocker, Crocker. Oh, what's up? Is there some kind of problem? Croc, Croc. Crocker, Crocker, Crocker. What are you talking about? Why would you say I look shady? It's not true. You're very rude. Croc. These goons wouldn't know style if it hit him over the head. Tim, show him our tickets. Here you are. Yes, sir. Thank you. It's coming in alive. Yes, very good. Please put these on once you're inside. Croc, Croc, Crocker.
Kraka, Krak. Åh, gøjlet. Hvad sker der herinde? Og en chandelier. Keith hasn't arrived yet. Yeah, no sign of a guy with a ponytail. What's with the bizarre atmosphere of this place anyway? Tim, over here! Wait up, Pikachu. Amelia, be careful, all right? Yeah. I'll let you know if I see anyone suspicious. Thanks. All right. Well, at least these masks should keep our identity somewhat hidden. We're coming for you, Keith. Soon. Åh, ja. Jeg tror ikke, Keith er her, men det er svært at sige, når alle sammen har masker på. Hvis Keith dukker op, så er det nok der, hvor han introducerer er. Jeg skal nok holde min kamera klar. Ja, please gør det. Hey. Lad os tjekke hallen, indtil auktionen starter. Helt sikkert. Er der flere, kan vi tale med folk? Kan vi ikke bare tale med folk? Hvad har vi hernede? Krokker. Hvad så, Krokker Rock? Krokker. Krok. Omkring auktionen. Hey der, du holder øje, hva'? Gør, bare blive ved med det gode arbejde. Hvad er det? Er min butterfly skæv? Er det virkelig noget, en vagt behøver at holde øje med? Jeg kan ikke se, hvad der er deri. Kan tale med ham her? Er der noget, du gerne vil vide her? Bare spørg mig om alt, hvad du har. Og lyst til at spørge om. Tillad mig at forklare. En auktion er et sted, hvor hver byder på en ting, som de gerne vil købe. Og budet vil gå, eller tingen vil gå til den, som byder det højst. De ting, man kan byde på i dag, er en liste, er givet på listen, som du har fået tidligere. Og den Frills Gamer, det er korrekt. Du kan se, du kan faktisk se de ting, tingene selv, de kan blive fundet på de forskellige displays her rundt omkring. Tillad mig at tjekke for det. Må jeg se din billet, tak? Min til billet selvfølgelig her. Og tak, det ser ud som, du er i stand til at byde op til 90 millioner dollars i dag, Mr. Farina. Ikke 19, men 90 millioner dollars? Du skal ikke være så overrasket, Tim. Ellers så bliver de overrasket. Undskyld, det er bare en masse penge. Gino har fået en masse penge sammen. Når man tænker på, at han kan sælge den der maske til en god pris. Og den der pris vil give ham et boost. Han må virkelig være desperat for at få fat i den der opskriftsbog. Hold da op. Så vi har sygt mange penge, vi kan bruge. 90 millioner, det er ret imponerende. Ja, men det ser ikke ud som, vi kan bruge dem. Var der ikke to ting her, som vi skal byde på før? Har du tænkt dig at byde på nogle af dem? Men de her penge er ikke... Altså, vi har ikke noget valg, hvis vi skal beskytte alle de stjålne ting. Jeg er sikker på, at Holiday vil være i stand til at fikse tingene senere, hvis vi vinder nogle af budene. Der har du dine idéer igen. Er du sikker på, at det ikke er bare fordi, du virkelig gerne vil være deltager i auktionen? Hey, kom så. Hvad for en slags Pokémon tror du, er? Bare, du skal ikke bekymre dig om det. Bare fortæl Emilia, når du er klar. Det lyder som om alt kan blive budt på. Okay, så skal vi deltage i auktionen nu. Så vi skal tale med Emilia, når du er. Jeg synes ikke, vi kan se det der er eller noget herinde, hva'? Der står en chandelier. Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder. Chandelier. Det er det, der ikke chandelier, men chandelier. Shan. Hey, kunne du komme væk? Jeg vil gerne se, hvad der er på display. Shan. Hvad er det? Du vil ikke bevæge dig. Og kigger du på dine egne flammer? Okay. Og se på den. Den dagdrømmer helt. Og den vil ikke smutte. Er der noget, vi kan gøre for at få dens opmærksomhed? Okay, vi skal finde ud af, hvordan vi får den væk. Men det gør vi i næste afsnit. Tusind tak, fordi I ser med. Det her, det er Detective Pikachu. Og som altid må jeg gerne efterlade et like, og så skriv nogle spørgsmål. Vi ses. Hej.